Denne figur viser iltforbrug og energi under og efter submaksimalt arbejde. Ud af x-aksen ses tid, og ud af y-aksen ses energi og iltforbrug. Når det submaksimale arbejde starter, vil kredsløbet ikke kunne dække iltbehovet i muskelcellerne med det samme. Derfor skaffes energien ved hjælp af ATP, CP og glykolyse. På den måde opbygges der et iltunderskud, også kaldet iltdeficit. I starten af dette iltdeficit stiger vejrtrækningen, og det øger iltoptagelsen. På et tidspunkt når kroppen til det punkt, hvor den selv kan forsyne muskelcellerne med energi via den aerobe respiration. På dette tidspunkt går det submaksimale arbejde, kroppen, videre til næste fase på figuren, nemlig den fase, hvor iltoptagelsen er tilstrækkelig. I denne fase vil pulsen, dermed vejrtrækningen, ikke stige yderligere, men blive på et forholdsvis jævnt leje. Efter det submaksimale arbejde vil pulsen ikke falde til hviletilstand omgående, da energidepoter, der blev brugt i starten af det submaksimale arbejde, skal genopbygges. Disse energidepoter er ATP, CP og glykolyselager. Denne genopbygning kræver energi, og dette fås via den aerobe respiration. Derfor falder pulsen moderat efter submaksimalt arbejde, så der kan blive tilført energi til genopbygningen.